Det her, det er Djurs Sommerland. Nordens største sommerland. Og Max og jeg, vi har spurgt Djurs Sommerland, om ikke måtte prøve at have hele pakken for os selv en hel dag. Ved I hvad? Det har de sagt ja til. Derfor er den her video en reklame fra Djurs Sommerland. Djurs Sommerland har mere end 60 forlystelser for både små og store, og parken er delt op i 9 temalande, som blandt andet Piratland, Wild Asia, Vandland og det helt nye Dinosaurland. Så der er ingen tvivl om, at Max og jeg, vi får travlt, hvis vi skal nå at opleve det hele. Hele parken har lukket i dag, men med de her nøgler her, som vi får af Mads, som arbejder her, der kan vi altså åbne hele parken. Alle forlystelser, alle butikker, alt! Men hvem skal have nøglerne? Jeg tager dem bare, Mads, og så åbner vi nu. Jeg tænker nemlig, at det skulle være mig, fordi... Så Max, lad nu være. Max, hvor er det? Nu har vi altså åbnet parken. Mads, der er ikke noget at gøre mere. Og Max, det er jo min allerførste gang herinde i Djurs Sommerland. Men Morten, det er sjovt, for det er faktisk også min. Og det sjove er, at der er jo ikke nogen andre mennesker. Vi kan synes bare opføre som kæmpe idioter, uden der er nogen, der kigger underligt. Men Max, vi skal altså prøve vores allerførste forlystelse nu, tænker jeg. Og jeg er jo våd i forvejen, så jeg tænker, vi kan lige så godt starte med en watercoaster. Og de har jo Nordeuropas allerstørste watercoaster her, der hedder Skatteøen. Det er virkelig svært at finde ud af, hvor man skal ind, når der ikke er nogen kø. Vi skal prøve at se, om vi kan nå at opleve så meget som muligt. Det er jo en stor park. Ej, se Max. Det er dig, når du er ude at shoppe med din kæreste. Ej, ja. Max, jeg er reelt lidt bange nu. Jeg er faktisk en lille smule bange. Så nu? Ej, det kører hurtigt nu sikkert. Åh, nej. Ej, Max. Okay. Ej, det var faktisk... Ja, det var chill, det der. Det var faktisk ret hyggeligt. Var det bare det, eller hvad? Nej, nu går det vildt. Ej, nu går det godt. Nej, Max, det bliver godt. Hvordan sidder mit hår? Boy, du har f***ing for at skide bukserne der. Ej Max, vi kan lige så godt lige tage en tur mere nu, når vi er her. Og vi skal altså lige huske at tage solcreme på, så vi ikke bliver røde. Det får lige lidt Morten, du skal lige sørge for, at det bliver smøret rigtig godt ud. Det var en rigtig rar måde at vågne på. Ja, nu er vi vågen, kan jeg mærke. Åh! Oh. Vi kan tørre os. Ej, hvad? Det er kæmpe hårdtørre. Butikken er lukket, men vi har jo nøglerne, Max. Så er det godt, vi er det eneste, der er her. Vi kan jo også åbne andet end forlystelser. Se. Ej. Ej. Max, den virker. Der er slås ej. Ej, kan vi bare gøre det der? Nej, hvor de fuck? De kommer efter os. Max, hvor er ej, det? Ej, der er gået en alarm herinde. Og alarmen, den er startet ind i parken. Det er også herinde. Mads, du kan lige gå ud igen, fordi at nu... Nå. Ej! Sådan der. Altså prøv lige at overveje, hvor privilegeret det er, at vi bare kan gå ind i en butik i Djurs Sommerland. Nu erklærer jeg åben i butikken, og jeg ved ikke, hvad det her det ligner sådan en kæmpe ostehalløj. Skal du bare helt op til kanten, Max? Ja, tak. Eller jeg mener kunden, jeg ved ikke, hvad du hedder. Nå, Max, tror du ikke, vi bare kan tage det her med over i den næste forlystelse? Jo, det tror jeg helt sikkert gerne, vi må. Vi skal prøve noget vildt. Hej Mads, vi har lige taget lidt popcorn og sådan noget. Ja, det kan jeg se. Der er jo ikke så meget at gøre ved det, kan man sige. Ej, men jeg tænker, at vi lige tager dem med over en rutsjebane, det må vi godt. Ja. Så skal vi lige prøve sådan noget sejt, hvor vi skal se, hvem der har flest popcorn tilbage, når turen er færdig. Det må man jo egentlig ikke. Hvad? Vi har nøglerne, så vi må faktisk gerne. Vi har det på simmer. Er det rigtigt? Og det skal så lige siges, at vi sidder i Piraten lige nu, som er Djurs Sommerlands allerhøjeste rutsjebane. Du får nok lidt noget oprydning bagefter. Ja, det er fint. Okay. Ej, hvad foregår der? Ej, jeg er allerede tomt nu! Ej, det ender med, at jeg taber hele bakken. Ej, det går vildt langt! Det er hårdt! Ej, jeg fik dig med hovedet! Det går virkelig hurtigt! Jeg får det i min mund! Ej, jeg får så meget kræft! Har du fået det? Ej, jeg har fået det tilbage! Hvad skete der lige der? Det gik seriøst forfærdeligt, det her. Nu har vi været i Piratland. Nu tænker jeg, at vi hopper over i Wild Asia. Og der er dragkongen. Vi er jo helt alene. Hvorfor har vi ikke gjort noget sådan lidt mere forbudt? Vi har fuldt loven fuldstændig. Ja, det har vi faktisk nærmest. Kunne det ikke være sjovt at se sådan lidt mere behind the scenes på sådan en rutsjebane? Jeg tror aldrig, jeg har aldrig været sådan nede på skinnerne eller sådan op på skinnerne.
Okay, det skal lige siges, at det her det er altså ikke noget, man må gøre normalt, okay? Det er lidt lige meget med Mads lige nu. Nu gør vi det bare. Jeg tænker i hvert fald, han siger det fint. Ej, prøv lige at se den her. Åh, det er jo en baggård, vi skal ikke gå herind. Se, vi kan gå op på skinnerne her og kigge. Jeg gider faktisk ikke gå forrest. Se, Max. Den klarer du. Og dragkongen her er jo 30 meter høj. Det kan jeg godt mærke i mine ben nu. Men det er også godt med lidt motion, Max. Nej. Og det er en rutsjebane, hvor at man kører under skinnerne. Og prøv lige at se. Man kan bare se sådan skinnerne, de er fyldt med skruer og alt muligt halløje. Jeg ikke ved, hvad det er. Nu holder du eddermame med de nøgler rigtigt i hånden. Det var lige noget af en oplevelse, jeg gav dig der, hva'? Det var så lidt. Nå, ej, så kommer man kørende herned under. Vi er sikkert de eneste i hele verden, der stod her, Max. På nær alle dem, der arbejder her. Ja, og deres venner og familie måske. Ja, det var lidt nøjere, det der. Men... Nå, nu er vi ude i køen, eller hvad? Så prøver vi den lige nu. Kom, Max. Der er ikke mange mennesker her, hva'? Vi skal lige have fat i Mads. Hvis man nu sådan hoppede over her inde ved sådan skinnerne og sådan lige... Og kiggede, måtte man så det, hvis det var? Nej, man må helst ikke være inde på baneområdet ved forlystelserne. Nej, men så gør vi ikke det. Så er vi klar. Du fyrer bare, Mads. Okay, vi er allerede i gang. Morten, det her vi lige har gået. Ja, det her vi lige har gået. Crazy. Nu sidder vi her. Hold godt fast, Morten. Nu bliver det vildt. Ej, nej, nej, nej. Det kilder i døren! Det kilder i døren! Ej, jeg gik over! Oh, nej! What the f***? Ja, nu har vi altså prøvet noget rimelig vildt, synes jeg i hvert fald. Kan vi ikke prøve noget lidt mindre vildt? Ja, altså jo, vi har jo tigeren heroppe. Ja. Og den er ikke så vild. Altså, er det den der? Jeg synes, den ser vildere ud, end det vi lige har prøvet. Det er ikke så stemmuligt, jeg skal op i den der. Ej, jeg skal ikke op i den der. Det er mener jeg. Det er tigeren. Jeg skal ikke op i det. Prøv lige at høre det der. Nej, ej, men kommer. Ej, det kan jeg ikke. Mads, mener jeg. En af jer skal op i den. Det bliver I simpelthen nødt til. Vi trækker lod. Jeg går ikke. Jo, Max, vi trækker lod. Den her nøglering her, Max, den kommer til at bedømme, hvem af os, der skal op i den. Nu gør jeg sådan her, ikke også? Og så hvis du vælger den hånd, den er i, så vinder du. Ej, jeg gider ikke gøre det, faktisk. Jo, nu gør vi det. Okay. Så gør jeg sådan her. Wow, wow, wow. Hvad? Er du helt sikker? Max, jeg gider ikke. Det bliver godt. Mads, jeg ved ikke helt, om jeg kan. Det mener jeg. Prøv lige at se. Hvor kan du? Kan vi ikke lige gøre et eller andet, hvor vi bytter tøjler et eller andet, og så hopper du op i den? Jeg hopper i den. Det er sejt, Morten tør det. Jeg havde ikke gjort det i hvert fald. Ja, hvis jeg havde tabt det der, så tror jeg faktisk ikke, jeg havde gjort det. Nu går du op og gør det, og lige ligner, at det er mig. Og så bliver Max sådan helt våg. Se, nu ligner jeg Mads. Det er meget tydeligt. Morten på en prik. Om 2 sekunder, så burde vi kunne høre Morten skrige på sit fuldeste. Imens han svinger 100 km i timen igennem luften. Jeg skal bare lige sørge for, at Max ikke kan se mig, så jeg gemmer mig lige bag den her. Så kører bussen. Hej Morten! Så. Det er godt, Mads. Jeg synes, jeg ser lidt skræmmet ud, gør han ikke? Ej, ej, ej. Jeg kan bare se, Max han står dernede og er sådan helt, wow, what? Ja, han holder intens øjenkontakt med mig hele tiden, som om det er min skyld. Men eneste gang han kommer hernede i et splitsekund, så ser han sådan ud. Jeg tror ikke, Max har opdaget, det ikke er mig. Det er skide godt. Var det sjovt? Ja! Nej, vent, hvad? Hvorfor ser jeg først det nu? Var det noget, der var planlagt, det her? Nej! Hallo? Ej, hvor er I åndssvage, mand! Jeg har ikke lang tid før, ja, jeg så det først, da du kom helt ned. Kan du lave sådan en salto, imens at du stadig har popcorn i bæret, du ved? Det finder vi ud af om 3 sekunder. Ej, det kunne jeg sgu da. Det gik vildt godt. Prøv at se, hvor mange popcorn du har tilbage. Mads? Der er en eller anden idiot, der har spillet popcorn her. Jeg vil lige opdage, at der ligger popcorn på trampolinen. Lav din egen favoritis. Sådan. Morten, det her det skal du lige se. Prøv lige at kigge der. Nej! Er det lakrids, det der? Åh, Max, jeg elsker lakrids. Der kommer meget. Se her også. Ej, der er også en frugt og sådan noget. Ej, det er karamel! Ej! Du skal lige have lidt mere. Nej! Hvid chokoladesauce, der er hvid chokoladesauce. Max, jeg skal lige have noget at drikke. Morten, hvad laver du? Der er sådan noget drikkevarer herinde. Men du kan sgu ikke bare hoppe over det. Jeg tror, jeg tager en hyldeblomst. Jeg er inde i det secret lagerrum. Det var vildt hemmeligt. Der er en dør og alt muligt. Morten, stop. Skal jeg lige kigge mere? Nej. Jeg kigger lige.
Hold op, I har lavet is, kan jeg se. Hvad laver du? Jeg fandt lige noget Oreo. Jamen det går du vel. Så nu rolig, jeg tager ikke mere end den. Vel? Juvelen har man hørt vildt meget om. Den er 1 km lang. Det er Danmarks længste rutsjebane. Er det her den rigtige indgang? Det håber jeg. Ej, det er det jo. Jeg havde ikke gået så meget ud af det. Derfor har jeg kastet af min solbrille op. Bada bing, bada bong. Så kommer de lige kørende der. Alle sammen bare til os. Hvor er det vildest at sidde? Fordi vi har altid siddet forrest indtil videre. Lige med juvelen her, så vil jeg faktisk sige, at det nok er vildest at sidde helt bær. Okay, den kører sgu da mega hurtigt. Okay. Jeg er savnet ud over alt. Kunne du også tænke dig en dag i Djurs Sommerland, ligesom Max og mig, så har du lige nu muligheden for at vinde nogle billetter, og det kan du ind på Djurs Sommerlands YouTube-kanal. Der er et link i beskrivelsen til en video, der viser, hvordan du deltager. Ved du, hvor vi ikke har været endnu? Nej. Vi har sådan ikke været i Dinosaurland. Nej, det har vi faktisk ikke. Og det er jo det nye sted. Det er der, hvor der er 6 nye forlystelser. Ej, Morten, prøv lige at se, hvad der er. Max, vi skal da køre den der. Det ligner noget, vi overhovedet ikke må røre ved. Hvorfor holder den der så? Ej, nu kører vi lige den. Max, nu ser vi lige, om en af vores nøgler virker. Nøglen virker. Gør den? Ej, Max, det skal vi. Jeg tror, det er sådan en, de ansatte kører rundt i. Warning. Så kan man lige tage sådan en Djurs Sommerland-kasket på. Med i kors, vi er injury. Du ved ikke læse, Max. Nu tænder vi, og så kører vi. Vi prøver at holde noget ind. Ej, vi kører! Ej, det virker! Nå, nu er det afsted til Dinosaurland. Det var da meget nemmere, i stedet for at være gået rundt hele dagen. Og jeg er faktisk rimelig god til at køre i den her, ikke? Nej. Det synes jeg ikke. What a world, vi ejer Djurs Sommerland. Det er ikke mange mennesker, vi er stået på her. Jamen overvej lige, at vi bare sådan kører rundt her i Djurs Sommerland. Okay, rolig, Marcus. Rolig. Rolig. Jeg vil gerne hjem med alle mine ben og arme. Så, Morten, prøv lige se, hvad den kan. Så, Morten, nu er vi. Bare parker her. Så, Morten. Spinosaurus, det må være en af de helt nye forlystelser. Jeg har hørt, at det er Danmarks eneste disco coaster. Hvad betyder det? Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Hold drenge! Der var du igen. Hvad så? Sidder I godt? Ja. Hvorfor har du en grøn kasket på? Det var bare en fan. Den lå ude i græsset derude. Jeg har faktisk taget et papir med spørgsmål fra seerne. Fordi at jeg spurgte min seer om nogle spørgsmål i går. Og så tænkte jeg, at det kunne være ret sjovt lige at svare på de her spørgsmål. Hvad er den bedste madpakke, man kan få? Alt andet end rugbrød. Ved den er svær. Men Minecraft eller Roblox? Hold op, det er et hardcore spørgsmål, må man nok sige det. Ja, og man kan diskutere meget længere om, hvilken en, der er bedst, faktisk. 3, 2, 1. Minecraft! Sig 3 dårlige ting om hinanden. Max, jeg synes, du har en dårlig ånde. Morten, det var det, jeg skulle til at sige om dig. Og jeg synes, din øjenbryn er ret ulet. Men det passer jo bare overhovedet ikke, faktisk. Og så er du ret doven. Men Morten, din ånde lugter altid af hvidløg, så jeg vil sige det samme som dig. Jeg elsker hvidløg. Ja, og det kan man virkelig også godt lugte, så... Så har jeg en meget federe ørering end dig. Hva? Okay. Max! Ja, okay. Wow! Okay. Ja, så er du bare dum. Hvad er den bedste oplevelse? Hvad er den bedste oplevelse, jeg har haft sammen? Djurs Sommerland. Putter I vand på tandbørsten før tandpasta eller efter? Efter. Efter. Hvad er jeres yndlings-kabrogi-tang? Oh. Shallow. Shallow. Oh, do you need more? Is there something else you're searching for? Hvis I ikke var YouTuber, hvad kunne I så se jer selv som? Arbejdsløs. Det var mega fedt lige at få svaret på en masse spørgsmål der. Max, du kører bare videre. Nu kommer der lige en mærkelig lyd. Ja, det var da irriterende, Max. Og så kan vi ikke bare nemlig. Ved du, hvad der er her i Djurs Sommerland? Nej. Der er sådan noget, der hedder Coca-Cola Freestyle. Altså sådan noget, hvor man kan lave sin egen sodavand. Hvad? Det der? Ja. Der er en dør her. Det ser rimelig lukket ud. Og der må være en eller anden, der virker til det her. Åh. Oh. Hvad? Nå, man kan åbne her, Max. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Den virker. Nej. Der står der over 100 smagsvarianter. Jeg skal lige prøve det der vanilje sprite der. Der skal også være noget jordbærsmag. Max, har du blandet din? Hvad? Er du allerede færdig? Okay, min får alle mulige smage lige nu.
sindssygt. Så vi kan lige så godt bare lige lade den stå åben, og så kører vi videre nu. Uh-huh. Vi kan åbne toilettet bagefter, så kan vi tisse. Klokken er ved at blive mange, så nu skal vi altså til vores allersidste forlystelse. Og vi har jo gemt det bedste til sidst, Max. Vi skal til den vildeste nu. Skal vi? Ja. Vi skal bare derhen, faktisk. Så... Nå, det er lige der. Åh, det var en lang tur. Puha! Så? Dino Expedition. Du står bare klar og venter på os. Det gør jeg simpelthen. Jeg er lige forkøbet altid. Du har jo været ude i parken en hel dag, men de har jo ikke rigtig prøvet at styre nogen. Ej, må jeg ikke prøve at starte den? Kunne du ikke gøre fedt? Hvad? Hvad er det? Så kan vi lige give Max en tur først. Og... Ej, hvor snyd, jeg vil også starte den. Jamen, nu starter jeg lige med at starte. Ej. Så Max, så kan du lige sidde der. Vent, hvad? Prost den der. Jamen, jeg tager den. Så, nu har jeg tændt den. Vi ses, Max! Hvorfor endte det med? Hvad foregår der? Kan man så holde øje med Max? Så holder du øje med ham deroppe. Åh, der er så overvågning deroppe. Du sover ikke. Det er sådan helt historieagtigt, det her. Mads, hvad skulle man gøre, hvis man sådan, skulle stoppe turen sådan helt ud af det blå? Så er det bare at nødstoppe den store røde der, men den må man ikke trykke på. Den må man ikke trykke. Nej, kun hvis der er noget, der er galt. Altså, er det en gyserkarusel det her, eller hvad sker der? Han er kommet ind i en grotte nu, kan jeg se. Åh, oh, der er en, der tager dinosaur-kostyme på, kan jeg se. Åh, oh, der er Trixie! Og han kommer der. Hvad delen? Det er virkelig King Kong. Nu klikker jeg altså bare. Okay. Så slukker vi lyset inde ved ham, så kommer vi ind med den der kæmpe dinosaur, så bliver han mega bange. Morten! Sådan. I mørket. Jeg ved ikke, om man sådan går ud herfra, eller... Okay, det var bare mega sjovt for 2 minutter siden. Ej. Morten, hvad er det for noget, det her? Hej, Mads! Var det ikke sjovt, lille prank? Prøv, det var faktisk mega nøje i 1 minut eller et eller andet. Så har vi altså badet i Djurs Sommerland en hel dag. Tusind tak til Djurs Sommerland for, at det her det kunne lade sig gøre. Og tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at abonnere, hvis du vil se flere videoer som den her. Hej hej!